diadema purpure regis, quae in clausura tua sicut glorica. Reformationen fik betydning for mange ting, men havde reformator Martin Luther indflydelse på ligestilling, velfærdsstat og vores sans for, hvad der er ret og rimeligt. Det vil vi her i udsendelsen se på. Her følger udsendelsen ligestilling og folkestyre. Jeg står ved stranden og stiger ud på havet. Jeg spekulerer på, om ikke historie er lidt ligesom havet. Udviklingen sker i uendelige cirkelbevægelser. Langsomt forandrer vandet kysterne. Næsten umærkeligt. Alligevel ser stranden, jeg står på, ikke ud som for bare få år siden. Den er blevet bredere. Oppe i Nordjylland ved Mårup er kysten rykket flere kilometer ind i landet. En kirke og mange huse er styrtet i havet. Enkelte begivenheder og historiske personer svarer dog til orkaner og stormfloder. De medfører en voldsom forandring nu og her. Martin Luther. I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream. Nej, ikke Martin Luther King, men munken, teologen og professoren Martin Luther, som levede i en helt anden tid. År 1517 slog Martin Luther sin udlægning af den rette kristne tro op på muligvis en kirkedør. Det blev begyndelsen på et nyt brud i den kristne kirke. Et brud mellem dem, som fulgte paven og romerkirken, dem vi kalder katolikker, og så dem, der sidenhen kom til at kalde sig for protestanter eller lutheranere. Så meget, så godt. I udsendelsen her går vi på jagt efter munken Martin Luthers indflydelse. Hvad har hans nye religiøse retning betydet for vores liv i dag? Og ikke kun for dem, der er religiøse, men for borgerne i Danmark i almindelighed. Hvis man skal tro en artikel i Dagbladet Politikken den 23. november 2017, så er Luther nærmest opfinderen af den danske velfærdsstat. Den artikel er langt fra den eneste. Andre hævder, at Luthers teologiske idéer førte fra alt fra ligeberettelse til det danske skattesystem. Ifølge en del artikler er der altså ingen tvivl om, at Luther har haft en klokkeklar og afgørende indflydelse på det liv, vi lever i dag. Men hvis vi derimod spørger en forsker om det samme, så er svaret. Ja. Som man kan høre her, så er det altså ikke et let spørgsmål. Det er naturligvis urimeligt at ikke lade hende tale ud, men inden vi vender tilbage til forskerens svar, så begynder vi et helt andet sted. Nemlig med et andet spørgsmål til 11-årige Freja. Mener du, at piger skal have lige så meget skulle have sagt som drenge? Ja. Hvorfor? Fordi jeg mener, at de er jo alle sammen mennesker, og køn, det skulle ikke ændre på, om man har lov til at sige noget eller ej. Men er det sådan? Har alle lige meget skulle have sagt, altså drenge og piger? Det kommer an på, hvor i verden du tager hen. Her i Danmark? Ja, der har vi alle sammen lige meget stemmeret. Ligeberettelse står altså ikke til diskussion. Ikke kun ifølge Freja, men også hvis man kigger på statistiske materialer, f.eks. dem, der findes i Eurostat. I hvert fald ikke i Skandinavien. Netop ligestillingen af kønnene er noget af det, vi i denne udsendelse vil kigge på. Reformationen betød blandt mange ting, at klostrene blev nedlagt. Også nonneklostre, som ellers var en enestående mulighed for kvinder at få sig en karriere. Et af de i middelalderen meget berømte og værdsatte kvinder var Hildegard von Bingen. I et moderne sprog vil man vel sige, at hun gjorde karriere inden for klostervæsenet. Hun skrev blandt andet musikken her. Det var vel næppe godt for kvindernes ligestilling, at nonneklostrene blev lukket. Desuden slog Luther jo også fast, at kvinderne havde deres plads i huset. Det lyder ret kvindeundertrykkende. Her lektor i historie Ph.D. Nina Javed Kofod fra Aarhus Universitet. Men man kan også vente om at sige, at
Fordi Luther sagde, at alt arbejde er lige godt i det jordiske rige, så ligestillede han også husholdets arbejde med alt andet arbejde, og på den måde ligestillede han også det kvindelige arbejdes værdi i forhold til alt andet arbejde. Det her med, at både mænd og kvinder skulle lære at læse, det stammer vel et eller andet sted også fra Luther? Det gør det i meget høj grad. Luther lagde vægt på, altså fordi han lagde vægt på det personlige gudsforhold, så skulle man jo også så skulle den enkelte også kende Guds ord. Det var ikke nok, at præsten uddagde Guds ord. Man skulle selv kunne læse og tilegne sig Guds ord. Og til det formål udarbejdede han det, der hedder Luthers lille katekismus, som var sådan en minimumstandard af, hvad det enkelte menneske skulle vide om den rette tro. Den lille katekismus, den indeholder de 10 bud og fadervor og trosbekendelsen, og så en beskrivelse af de 2 sakramenter i den lutherske kirke, dåben og nadveren, og så et tillæg, der består af en hustavle, hvor Luther beskrev de pligter, folk havde over for hinanden i samfundet og i husholdet. Kan man sige, at det her med, at kvinderne i Danmark og i Skandinavien generelt, og muligvis også i Nordtyskland, det ved jeg ikke, lærte at læse, også have indflydelse på, at de i sidste ende blev ligestillet? Altså det med, at de fx kunne læse lovtekster osv.? Jamen det kan man formentlig godt, også fordi at altså Luther lagde vægt på, at det var både mænd og kvinder, der skulle kende Guds ord. Det var både piger og drenge, der skulle sendes i skole, og det ser vi også i lovgivningen, at det bliver understreget, at forældre er forpligtet til at sende både piger og drenge i skole. Det betyder ikke, at de fik fuldstændig samme uddannelse, men det betyder, at piger tidligt blev en del af skolesystemet. Og en del af det, at det blev opfattet som naturligt at lære piger i hvert fald at læse. Og det var anderledes i ikke-protestantiske lande? Jamen, der var uddannelse i højere grad noget, der var forbeholdt eliten, og dermed blev det i højere grad noget, der var forbeholdt elitens drenge, for det var dem, man bekostede uddannelsen på, og det var også ligesom dem, der kunne gå videre i uddannelsessystemet. Det var så om Luther og ligestillingen. En anden ting er påstanden om, at der går en direkte linje fra Luther til velfærdsstaten. Altså det med, at vi betaler skat, og staten så til gengæld sørger for, at vi alle kan leve et nogenlunde normalt liv, uanset om vi er handicappede eller arbejdsløse. Så jeg spørger forskeren følgende. Vi siger, at Luther skabte den moderne velfærdsstat. Er det rigtigt? Nej, det synes jeg ikke. Man kan ikke sige, at Luther skabte. Altså Luther skabte jo ikke særlig meget andet end en ny teologi. Men Luthers tanker, som med reformationen fik indflydelse på dansk samfundsudvikling, har måske haft en betydning for den måde, velfærdsstaten blev udformet på. Så Luther skabte ikke velfærdsstaten, men hans tanker har muligvis haft en betydning. Luthers indflydelse ligger måske også andre steder, dybt begravet, og ikke lige til at få øje på. Det er i hvert fald det, jeg spekulerer på vej ud af Føtex. Uden for døren står der en mand og tigger om penge i bytte for et blad. Han er på en måde heldig, at han overhovedet har fået lov til at sælge sit blad hus forbi. Rumænske tiggere i Danmark får normalt ikke lov til at stå med det blad, eller overnatte på herberger. Jeg ved, om det er rimeligt. Og når vi er ved det, hvad med vores opfattelse af, hvad vi synes er rimeligt? På Luthers tid fandtes der også tiggere. Men det var ikke alle, der blev opfattet som værdigt trængende dengang. Så vores idéer om ret og rimelighed, er det en rest for dengang? Er de et spor efter de tanker, Luther satte i gang? Jeg spørger historiker, lektor Ph.D. Nina Javed Kofod fra Aarhus Universitet om lighedstegn mellem datidens samfund, og det nu moderne danske system, der bestemmer, hvilke tiggere, der må sælge blad, og hvem der ikke må. Det minder lidt om i dag, hvor det er hus forbi, man får lov til at sælge, hvis man er færdig. Ja, det kan du faktisk godt sige, at der var sådan et tegn på, at den her tigger har ret til almisser, har det moralske habitus til at få almisser. Og nu må vi hellere vende tilbage til mit urimelige spørgsmål om Luthers direkte indflydelse på vores liv i dag. Kan du fortælle lidt om, hvorvidt vi skal sige, at Luther har haft indflydelse? Og jeg ved godt, det er et meget svært spørgsmål, men jeg vil gerne vide, har Luther virkelig haft indflydelse på det liv, jeg lever lige nu? Ja.
Luther har nok ikke selv, men hans tanker og reformationen som begivenhed og det, der følger efter, har formentlig indflydelse på den måde, vi opfatter statens forpligtelse over for de syge, over for de fattige, i forhold til uddannelse, den enkeltes pligt til at tage en uddannelse, den enkeltes pligt til at bidrage til samfundet, staten. Det, at vi opfatter det som naturligt, at vi betaler til staten, og så er det staten, der uddelegerer velfærd, har ansvar for at vurdere, hvem der trænger til hvad. Så de er simpelthen, vi skal sige, det danske velfærdssystem? Ja, i sine grundmønstre, ikke nødvendigvis i sin praktiske udformning til alle tider, men i den tiltro, vi har til, at hvis vi betaler til staten, så uddelegerer staten den anden vej. I den tiltro, vi har til autoriteterne og til, at de vil os det godt et eller andet sted. Altså modsat USA, hvor man har en masse af de her indsamlinger til de fattige og så videre, hvor staten ikke betaler noget til de fattige. Ja, jeg tror, det vil være min tolkning på nuværende tidspunkt. Det kan være, at jeg mener noget andet om 3 år, når vi er færdige med vores forskningsprojekt. Men min tese er, at det har den udvikling inden for det sociale område, der fulgte efter reformationen, og den måde, vi har betragtet autoriteternes forpligtelse over for bestemte samfundsgrupper, og den enkelte borgers ansvar over for samfundet, har indflydelse på den opfattelse, vi har af relationen mellem individ og stat også i dag. Det er altså ikke Luther selv, der har haft direkte indflydelse på vores moderne liv, men hans tanker og de processer, han med sit opgør satte i gang. Vores tillid til staten kan muligvis spores tilbage til de omvæltninger af magten, som reformationen førte med sig. Nu nævnte lektor Ph.D. Nina Javed Kofod fra Aarhus Universitet et forskningsprojekt, hun er med i. Det må vi hellere høre noget mere om. Dit forskningsprojekt, eller rettere sagt jeres forskningsprojekt, hvad går det egentlig ud på? Jamen det går ud på sådan overordnet set at undersøge, meget bredt går det ud på at undersøge, hvordan reformationen som begivenhed og Luthers tanker har påvirket den danske samfundsudvikling frem mod tidlig demokrati, tidlig velfærdsstat. Mere specifikt har vi taget udgangspunkt i en central teologisk ændring med reformationen, nemlig det ændrede gudsforhold mellem Gud og mennesket, hvor mennesket bliver rent modtager af Guds nåde, og undersøger, hvordan det ændrer relationerne mellem mennesker. Det her ændrede gudsforhold, altså hvordan var det før, og hvordan blev det? Jamen, det man kan sige, det er, at tidligere i den katolske kirke var der en mere form for en gensidig relation mellem Gud og mennesket, fordi at mennesket skulle sone sine synder, gøre aflad og bod løbende for at undgå at komme i helvede eller skærsilden, hvor Luther siger, at mennesket kan kun blive frelst gennem troen. Frelsen er noget, man modtager af Gud, som man ikke kan gøre fra eller til andet end ved at tro. Så man er nødt til at tro på Guds nåde for at få den. Man kan ikke, ens gerninger på jorden har ikke indflydelse på, om man bliver frelst eller ej. Dermed ikke sagt, at Luther så satte mennesket frit for at gøre gode gerninger. Tværtimod sagde han også, at når mennesket er frelst gennem troen, bliver det sat frit til at gøre gode gerninger. Så Luther lagde meget vægt på næstekærligheden som det, der ligesom viste, at du var et kristent frelst menneske, så du skulle gøre gode gerninger mod næsten i dit jordiske liv. Næstekærlighed, hvad betyder det reelt? Altså, hvordan er man næstekærlig under Luther? Jamen, altså, det grunder sig jo i reglen om, at du skal gøre mod andre, som du ved, at de skal gøre mod dig. Det bliver sådan en livsregel. Luther tolker det meget koblet til de 10 bud, og siger, at de 10 bud er ikke kun forbud mod bestemte handlinger, det er også handlingsanvisninger i forhold til, hvordan du skal leve sammen med næsten. Så det vil sige, at det 6. bud, for eksempel, du må ikke bedrive hor, bliver både et forbud mod alle former for usædelighed uden for ægteskab, men det bliver også et påbud om at leve et godt og kærligt liv sammen med din ægtefælle. Det bliver et påbud om at leve et godt kristent liv sammen med den ægtefælle, Gud nu har valgt til dig. Så det bliver også positivt handlingsanvisende.
De 10 bud og Bibelen var efter reformationen udgangspunkt for en stor del af de danske love. Et centralt begreb i den kristne religion er næstekærlighed, altså det med, at du skal elske din næste. Næstekærlighed har vel haft indflydelse på eksempelvis lovgivning, hverdags, hvordan man opførte sig i hverdag, hvordan ens hverdag så ud, eller hvad? Altså næstekærlighed er nok mere et abstrakt begreb, men der ligger nogle forventninger, for eksempel i forhold til de fattige, om at du bliver ved med at give almisser til de fattige også. Altså under den katolske kirke tjente de almisser, du gav til den fattige, jo til din egen frelse, fordi du ved at vise næstekærlighed mod den fattige, sonede dine egne synder og gjorde bod. Hvor man kan sige, at den funktion er der ikke hos Luther, fordi han gør op med aflad og gør op med, at du ved dine gerninger kan opnå retfærdighed. Men der er stadigvæk en forventning om, både hos kirkens mænd og hos lovgiveren, om at du giver almisser til de fattige. Så du skal sådan set, man kan ikke sige, at man lovgiver om næstekærligheden, men man lovgiver om, at der skal gives almisser til de fattige. I den her sammenhæng, altså igennem 1700-tallet i hvert fald, dukkede mange hospitaler op, som altså var en slags fattighjem for især enker. Det var faktisk noget af den første fattiglov, der kom lige efter reformationen. Det var, at de hospitaler, der tidligere havde ligget under klostrene, de overgik til staten, det vil sige til lokal administration, hvor de lokale samfund skulle i de tidligere hospitaler på klostrene nu skulle tage sig af de fattige, som ikke, altså de syge og de gamle fattige, som ikke kunne forsørge sig selv. Det var langt fra tilstrækkeligt, det man havde på det tidspunkt, så hele hospitalsvæsenet blev langsomt udbygget. Der var også en del private godsejere, der som en del af deres forpligtelse over for de fattige lokalt byggede hospitaler, hvor de fattige kunne blive forsørget. Var det alle fattige, der så kunne få lov til at få hjælp? Det var det langt fra på flere måder. Altså for det første var der slet ikke plads til alle fattige inden for det her hospitalsvæsen, meget langt fra. For det andet var det jo ikke alle, der var værdige til hjælp. Det var kun, hvis du var værdigt trængende, det vil sige, hvis du ikke kunne arbejde, hvis du var syg eller gammel eller barn under en vis alder, og ikke kunne forsørge dig selv, at du havde ret til at få hjælp fra dine medmennesker. Hvordan afgjorde man det dengang, man var værdigt trængende? Det var de lokale myndigheder, det vil sige præsten, der afgjorde, hvem der var værdigt trængende. Det vil også sige, at almisse var ikke en direkte relation mellem giver og modtager. Det var, at du gav dine almisser til kirken, som så distribuerede dem til dem, der blev defineret som værdigt trængende. Det vil sige, at hvis man tiggede på gaden, så fik man ikke noget ud af det. Det er først kirken, der gav en noget. Det kommer jo an på, hvor meget folk levede efter de regler. Altså jeg kunne forestille mig, at folk godt kunne finde på at give almisser, også selvom folk tiggede ulovligt. Men det var faktisk sådan lige efter reformationen, at den første form for fattighjælp var et skel mellem de værdige tigger og de ikke værdige tigger. Så det vil sige, at den fattighjælp, du fik, var et tiggertegn, der viste, at du havde ret til at tigge og dermed at modtage almisser. Det var først op i 1708, hvor vi får enevældens første store fattiglov, at der kom et egentligt forbud mod tiggeri, og at fattighjælpen blev organiseret systematisk gennem kirken og sognepræsten. Så tiggeri var dengang forbudt. Det er det faktisk også i dag. Det er derfor, at der uden for mange supermarkeder står mere eller mindre forhudlede mennesker, der forsøger at sælge et blad i stedet for at tigge. Det får mig til at spørge lektor Ph.D. Nina Sjøvet Kofod fra Aarhus Universitet. Så vi ikke flytter os så meget endnu fra dengang? Det har vi vel. Hvad skal man sige, resten af den socialforsorg, som vi yder, men man kan sige, at der er jo stadigvæk en kobling til, at du skal arbejde for at modtage fattighjælp. Men det kan man sige, det blev så den anden del af det, at dem, der tiggede eller søgte almisser uden at have ret til det, de blev i løbet af 1600-tallet i stigende grad brugt til tvangsarbejde og tvunget ind i forskellige arbejdsanstaltssammenhænge. Så man kunne sige, at dem, der søgte hjælp, man kunne arbejde, tvang man til at arbejde. Det gør vi vel i en eller anden forstand stadigvæk. Så vi har altså flyttet os. Vores samfund er markant anderledes.
På den anden side, så kan mange af de opfattelser og tanker, vi har i dag, spores tilbage til dengang. Men det får mig til at vende tilbage til ligeberettelsen. Hvordan kan vi så sige i dag, at den her ligestilling og ligeberettelse, som kvinderne oplever i Danmark og i mange andre skandinaviske lande i hvert fald, har været under indflydelse af Luther? Det er jo svært at sige præcis, hvor i indflydelsen fra de lutherske tanker har bestået, men noget af det, man lægger vægt på, som leder frem mod demokrati og ligestilling i Danmark, har været de gudelige vækkelser i starten af det 19. århundrede, hvor man fik især på landet fik store bevægelser, der tog afstand fra statskirken og lavede en inderliggørelse, en personliggørelse af troen, men på et meget sådan traditionelt luthersk fundament, men med en altså hvor både mænd og kvinder og både gårdmænd og husmænd kunne være med, så også, en form for ligestilling i det religiøse. Og der er det jo så tankevækkende, at det sted, hvor kvinder først får stemmeret i Danmark, er i forhold til menighedsrådene, hvor man betragtede det som helt naturligt at give dem stemmeret, fordi de var en del af menigheden. Så vi siger, måske er det her menighedsråd, hvor det var naturligt at have kvinder med, det første spadestik til, at kvinderne fik valgret? Det var det i høj grad, fordi man havde diskuteret spørgsmålet om kvindelig valgret fra 1886, hvor det første forslag blev stillet. Og da man så diskuterede de nye menighedsråd, som blev oprettet i 1903, var det helt naturligt, altså kvinder med, der diskuterede man det egentlig ikke, og så fik de få år efter valgret til nogle nye værgeråd, der blev nedsat over for forbryderiske børn og unge, og nogle nye hjælpekasser. Og så kom den kommunale valgret i 1908. Men da man først havde givet valgret til menighedsråden, blev den et argument i de politiske diskussioner, hvor man sagde, at kvinder har jo valgret til menighedsrådene, og det gør de godt, så vi bør også give dem valgret til det næste niveau. Det er en slags generalprøve, om man så sige. Det kan man godt sige, ja. Så sat på spidsen. Luther har ikke selv som person haft indflydelse på hverken vores velfærdsstat eller ligestilling. Men de tanker, han satte i gang, og de forandringer, de førte med sig, har haft en vis indflydelse på det samfund, vi kender i dag. Fra skattebetalte hospitaler over bistandshjælpen til, at vi i dag opfatter kvinder og mænd som ligeværdige. Tanker er som havet og bølger, hele tiden under forandring. Den ene bølge trækker den næste med sig, og langsomt forandrer de kysterne, vi kender. Selv klipper og klitter bliver med tiden slidt ned til noget helt andet. Du har her hørt udsendelsen Ligestilling og Folkestyre. Medvirkende var forsker og historiker Nina Schavat Kofod fra Aarhus Universitet. Journalisten bag udsendelsen, det var Jan Simmen, mens det er Radio Mælkebøtten, der producerede udsendelsen med hjælp fra Folketingets reformationspulje. Du kan genfinde udsendelsen her, eller finde andre udsendelser på radiomb.dk/historie. Desuden kan du finde os på Facebook, iTunes, SoundCloud og YouTube.